Jeg hedder Gordon Kennedy, og jeg spiller Eddie i Ice Age 5, den vildeste rejse. Hey look! I found another space rock! Yes! Det sjoveste ved at dobbe er, at man kan forme halvdelen af en figur på den måde, at figuren er jo tegnet. Så jeg skal lægge stemmen på, og jeg synes, det er magisk at se, hvordan min stemme også kan være med til at præge en figur, så den måske ovenikøbet kommer til at sige nogle replikker på en lidt anden måde, fordi det er på dansk, men også fordi tonelejet er anderledes, og jeg som spiller er lidt anderledes end den spiller, der har indtalt den før mig. Så jeg synes, det er magisk at gå ind og dobbe, og alligevel kunne sætte en lille bitte smule af sit eget præg på. Hey, yours is attracted to me! Nej, dine tiltrukket af mig! Ja, vi er for tiltrækkende! Jeg synes, jeg minder om karakteren Eddie på den måde, at Eddie er jo vildt barnlig. Altså, han siger jo nærmest noget, før han når at tænke. Crasher Eddie, vi er på! På potten! Og det synes jeg er vildt sjovt. Og så ligger stemmelejet rigtig godt til mig i forhold til karakteren. Mod Manfred! Muskler mod muskler! Mamma med Mimi. Mamma med Mimi! Ja, nemlig. Mamma med Mimi! You two quit it! Det, der gør Ice Age-filmene til noget specielt, er jo, at de er bare så flot animeret. Og det er nogle gode historier. Man skal gå ind og se Ice Age, den vildeste rejse, fordi at den er genial. Man lærer noget, mens man ser dem, og samtidig med, at man får en ordentlig griner.